Hej, I ved godt, jeg har haft den her intro. Og det var den første intro, I givet jer have. Så har jeg haft den her intro, som jeg har afspillet nogle videoer med. Den kommer her. Og har min tredje intro, som der kommer her. Der er en, der har lavet en ny intro til mig, jeg har på Skype. Han har lavet den her intro. Og han har lavet den her intro til mig. Og det var alt for i dag. Så jeg vil sige tusind tak for at I så med på den her video. Og her kommer min outro.